Ironjaft, mit navn er YouTube, og endnu en gang en free-for-all-serie til dig, nummer 6, det 6. tal. Og lad os hoppe direkte ud i det, den her gang på Resistance. Jeg kan se, NE han har allerede taget føringen, og jeg kan se, Atomic Devas er allerede overgået ham. Jeg prøver lige at finde, vi stopper lige her, Firetruck for Sniper, det skal jeg lige have tjekket ud, hvordan det går for ham. For at lægge kill. Ikke noget vi ser særlig ofte, Sniper bliver brugt i det her, og wonder why, det er ret svært, men en sniper op imod MP7. Men lad os da se, hvordan han klarer sig gennem turneringen. Vi fortsætter lige over til Trollface. MP7, som de fleste andre. Det samme med Draktis. Draktis. Det lyder som drage tits eller sådan noget. Nå, vi har NE, som er var foran 4-3, men er kommet noget længere ned. Atomic. En af de klaner, som virkelig har gjort det godt her. Hyden der med sniper. What the fuck, et beast. 13-5. Allerede nu. Det er utroligt tidligt. Snap, skriver han også i chatten. Jeg tror, han er stolt af sig selv. Det forstår jeg også godt. Det havde jeg også været. Lad os hoppe lidt videre og se, hvad vi ellers finder. Utrolig meget MP7 action. Jeg kan godt se, at Firetruck er gået over til MP7. Nok træt af at blive skudt i ryggen hele tiden. Superkiller ser en og spawner lige foran ham. Det er nogen, der skal skyde. Skyd ham! Han også slipper væk fra ham. Måske han tror, det er en teammate. Dem er der ikke så mange af free-for-all. Hopper videre. Devas er stadig på sniperen. Har stadig føring med 15-8. Al respekt til ham. Lækker quickscope. For at kunne dog en hitmarker bliver taget ud. Spawner ned ved shoppen. Resistance er utrolig kendt for, at det her shop her, der er utrolig meget action omkring, så godt sted, han har sat sig op. Men bliver dog taget ud bagfra. Det er svært at holde med en sniper. Lad os spørge lidt videre. NE er ved at komme op på ham igen, og det samme er Zapper. Vi har jo to velkendte ansigter herinde i, så også fra DCC, blandt andet Firetruck, som ikke klarer sig så godt lige til starten her. Og så har vi Rockin' Strandvi. Jeg vil lige prøve at se, om vi kender ham. Vi har ham her. Lad os se, om han har sniperen fremme. Han har også sat tryhard setup med sin UMP. Hvis der er noget, jeg hader, så er det været mod Strandvig, når han har en UMP. For at lægge double kill, hjælper ham rigtig meget til at komme op i ranks. 11-12, dog ingen plus score endnu. 12-12. 13-12, utrolig god streak. Jeg hopper lige lidt videre engang. Strandvig kommer op på 2/3. Zapper, også en af dem, der ligger i allertoppen. Han er på 5. lige nu. Samler våben op, når han er, efter han har tømt dem. New guy, bruger MP5. Se hvad han kan udrette, også en god marker. Han er umiddelbart den bedste Battlefield-spiller, jeg kender, men MV3 har aldrig været rigtig hans tøf. Men lad os se, om han kan udrette. Uheldigt spawn. Blev et Treyarch der. Spawn dog lige ved siden af ham igen. Har chancen. Tager ham ud. Super lækkert af ham. Bruger en FMG9. Sjældent man ser det som secondary. Nu hvor man ikke har en den bruger med på hånden i den anden hånd. Jeg tror, vi skal til over til Devas. Han er helt klart i toppen på 26 kills, så er der faktisk allerede ved at afslutte det her shizzle. Lad os skynde mig at finde ham. Hvor har vi der henne? Du er der, du er stadig rundt med sniper. Det er goddamn awesome. Er på 29 kills. Mangler det sidste kill. Det er det eneste, vi når at se. Får vi sniper kill? Det sidste kill for Devas. Alt respekt til dig, Devas, og alt respekt for Atomic-drengene. Sniping i den her freefall-turnering, det er virkelig respekt til ham. Bruger Barrett 50 cal. Og der ligger lille quickscope til sidst. GG drenge, 8 mand videre. Devas, NE, Strandvi, Snatch, New Guy, Zapper og iTech. GG drenge, mine.